vi har lavet sådan en prøvestation her, hvor man kan øve sig lidt. Vi har brugt hoveddelen i vores klatresystem, det er den her, vi kalder den C-kabin. Og prøv at se her, man tager den ind over wiren, og så er hele humlen, den er heroppe, og den kan gå ind over pladen, og så er den inde på wiren, og hullet er så tyndt, så wiren ikke kan gå igennem, og så sætter jeg nummer 2-kabin på, og så er jeg på sikkerhedssystemet. Så går jeg videre, og her kommer jeg gående, klatrer med hænderne. Hvis jeg skulle falde, så er det det her system, der griber mig, så jeg hænger her, og kommer ikke længere, og kan sikkert også selv finde ud af at komme op igen på forhindringen, og klatre ind til træet. Så kommer jeg frem her, så min C-karabin kører over pladen, så den er inde ved træet, og den næste følger med sådan her, så hen over den sidste plade. Så er jeg klar til at fortsætte. Og det gode ved det her system, det er, at man kan jo ikke gøre noget galt. Altså den her C-karabin, den er på systemet, og den kommer ikke af, før man er færdig med banen. Så selvom jeg er ukoncentreret, eller kigger alle mulige andre steder hen, eller et barn uden en forælder, så behøver vi ikke at være bange for dem, fordi man kan ikke gøre noget galt, man kan ikke falde. Det sidste redskab, vi har i selen, det er rullemøllen, som bliver sat på, når vi skal køre på svævebaner. Så er det ellers at få sig en god svævetur her.